Hvad rager du på min dame for? Hvor hvad fuck snakker du om? Ja, nu! Nej, kom nu. Kom nu bare. Kom nu bare. Go! Nej, nu ved jeg, hvordan man filmer. Altså, kommer han eller hvad? Nu. Nu. Vi kører. Hej. Det er et vrakklip. Ja. Ja, det er flot. Kalder de sådan lidt til det for en gang? Ja. Jeg er der bange! Fuck nu,